efterår, hvor der jagtsæson på de fleste vildarter. Men noget af det, jeg holder allermest af, er jagt på duer og kraver. Her har jeg samlet et par klip fra nogle af jagterne på de sky kraver og de velsmagende duer. Det er kort efter solopgang, og den første krave kredser rundt om lokkerne og gør klar til at slå sig ned. Desværre kommer den på vingerne igen, inden jeg når at få afgivet skud. Men kort efter får jeg chancen igen. Nu er det med at være hurtig. Men nej, skuddet passerer lige hen over hovedet på kraven. Resten af morgenen kom der ikke flere kraver, men den her skovdue slog sig ned 100 meter væk. Så kan hunden også endelig få lov til at løbe en tur. Her er et klip fra en anden dag, hvor en nysgerrig krave skal ned blandt lokkerne og se, hvad der foregår. Der er afstanden cirka 60 meter.